Vi skal altså have konstrueret en rombe, der skal være inde i en trekant. Så lad os starte med at lave rompen, og så kan vi forklare lidt om opgaven imens. Vi går herop for at få fat i gitteret her. Det synes jeg er meget rart at bruge en gang imellem. Og så den her magnet kan vi bruge til at sige lås eller fang til gitter. Så prøver den en gang her. Vi konstruerer altså en trekant på 12. Der fra 2 til 14, det er 12, og så går vi op et sted, og det må ikke være retvinklet, det kommer vi tilbage til senere. Så det ser ud som om, at det er der. Og så kan vi eventuelt lige smide nogle vinkler på her. Jeg klikker på vinkel på tre punkter eller to linjer, og så klikker jeg i midten, og så får vi alle vinklerne frem. Og den er lige akkurat ikke retvinklet der, så det er okay. Så gør vi det, at vi skal i gang med at konstruere vores rombe. Og reglerne for den her rombe, det er, at vi skal have en rombe, som deler trekantens grundlinje i tre lige store stykker. Og det vil sige, at vi har altså en rombe, eller en trekants grundlinje her på 12. Og det vil sige, at hver gang, hvis vi tager 12 og deler det med 3, så betyder det, at hver gang vi har tal til 4, så skal vi placere rompens punkter eller vinkelspidser. Så det vil sige 1, 2, 3, 4, så skal der være en der. Og så siger vi 1, 2, 3, 4, så skal der være en der. Sådan der. Så går vi samme sted hen her, og så siger vi, at vi gerne vil have en mere linjestykke her. Og vi vidste, at der var 4, så vi laver en mere på 4 her. Der. Og så hiver vi lige fat i den en gang. Trækker den lidt op. Sådan der. Og så kan vi jo selv bestemme, hvilken vinkel den her første vinkel i rompen skal have. Den kan måske se sådan der ud. Og så går vi herop, og så siger vi, at nu vil vi gerne have en parallel linje. Der. Og den skal ligge i forlængelse af F her. Og den skal være parallel med den her linje, det her linjestykke hernede. Sådan der. Så har vi den der. Jeg går ind her, og så siger jeg cirkel ud fra centrum og radius. Der. Så klikker jeg på den der. Og så skal vi have en på 4. Og der, hvor den så skærer vores parallel linje, det er der, hvor der er 4. Så det vil sige, det herover. Og så bruger vi vores skæringsværktøj her. Og så klikker vi på cirklen først og på den parallel linje. Og så får vi lavet det her punkt. Og det er sådan, at punkt G har vi ikke brug for, så den skjuler vi lige engang. Sådan der. Og så skjuler vi igen lige det her keglesnit, vi har lavet. Sådan der. Så begynder at ligne noget. Og så siger vi her, at vi gerne vil have en linje. Der. Og den skal gå fra E og op til H. Og så kunne vi også gøre det, at vi kan faktisk godt beholde den parallelle linje. Så har vi nu vores rompe. Og det, der så er målet her, det er, at vi skal have den her rompe til at ramme. For det første, så skal den dele trekantens grundlinje i tre lige store bidder. Det gør den nu. Men derudover, så skal den altså også ramme rompen herover på det andet linjestykke, samt på det her linjestykke. Og lige nu rammer den jo faktisk ingen af linjestykkerne. Den opfylder betingelserne i bunden af trekanten, men den rammer ikke nogen af siderne. Så derfor så skal vi om lige at lave lidt om på vores trekant en gang. Nu zoomer jeg lige ud en gang. Sådan der. Og så går vi over her, der, og så går vi over. Så sørger jeg lige for, at den ligger på fra, altså at den ikke fanger til vores gitter længere. Sådan så vi kan være mere bevægelige. Og så skal vi se, om vi på en eller anden måde kan få den her trekant til at ramme rompen. Så hvis vi sætter den sådan her, så kan vi se, at så skærer F-punktet, den går ind og rammer den ene side i trekanten, og H-punktet går ind og rammer den anden side. Så det vil sige, at den opfylder betingelserne med at ramme de rigtige steder. Men det må ikke være en retvinklet trekant. Og den her, den er jo 90 grader nu, så det vil sige, at det er en retvinklet trekant. Så kan vi gå tilbage til, og så kan vi hive rundt her og sige, hvad kan vi så gøre med den her? Kan vi på en eller anden måde få den til at ramme? Se, der rammer den kun den ene, og der er den 100 grader, og her rammer den kun H, og der er den 87, og der rammer den
Så man, nu kan vi se her, hvor dynamisk det er. Vi kan lynhurtigt se, at den eneste måde, vi kan få den til at ramme på, det er faktisk ved at have en retvinklet trekant. Og det vil sige, at det kan faktisk ikke lade sig gøre at opfylde de to betingelser,